og snakke, så kan vi snakke med hinanden. Jeg kan ikke lide de ensomme, mine jokes. Og vi er i Thailand, og så siger min far, hey, har du ikke lyst til, at vi holder sølvbryllup, tag med til Thailand? Vi giver, og jeg skal lige tænke over det. Jeg siger, okay. Og vi flyver ud i en flyvemaskine. Ja, for det gør man jo. Ja, jeg gider ikke det der luftballon mere, det er bare træt af. Der kan man tale om at tage en chancetur. Hvor kommer vi hen? Vi ved det ikke. Håber, du har godt tøj på. Du kan nemlig ikke få noget med. Og så er landet, og Thailand Bangkok er et fantastisk sted. Er du sindssygt? Der er mange tiggere. Utrolig mange tiggere. Og jeg så en masse tiggere uden arme. Uden ben. Der var også nogle uden arme. Men dem gav jeg ikke penge, for de kunne ikke holde dem. Uden ben. Og de sad bare sådan nogle torsoer med hovedet og arme, der sad sådan ud, og så holdt de penge. Og i starten tog jeg pengene. Jeg forstod, jeg vidste ikke, han tiggede. Han sad og så jeg troede, han sagde, at jeg har ikke brug for sko, tag de her penge. Eller sådan et eller andet. Og han løb jo ikke efter mig, ikke? Altså, og så kom... Og det var meget mærkeligt, de der tigger. De sad og tiggede på gadehjørnerne, og ikke kun på gadehjørnerne, de sad også andre steder. Nej, de sad kun på gadehjørnerne. Det var deres område, hvor de kravlede hen hver morgen. Ja, det gjorde de faktisk ikke. Fordi jeg kom ud af mit hotel en dag. For jeg ejer et hotel i Thailand, til Synladen. Og som hedder Hotel... Jeg har ikke fundet på noget navn nu. Som er titlen, det hedder, jeg har ikke fundet på noget navn nu. Og alt det, jeg lige siger nu. Og det her, og det her. Det er meget lang titel. Det er meget svært. Meget dumt. Vi har ikke almindelige A4-ark. Vi har A3-ark, for ellers skal navnet simpelthen ikke stå på. Og så vender man det om og skriver under. Jeg ved ikke, hvorfor man skriver under, men det gør man bare. Så får man lov til at have papiret. Ja. Skal jeg komme derind snart? Gør I plads? Gør I plads? Nej, han kommer ikke derind endnu. Den skal nok prøve at redde den her. Fuck det. Hej, hvad så? Under alle omstændigheder fuldt af tiggere. Ja. Så siger min lillebror til mig en dag, han er ude for Amager, min lillebror, det er også selv, men da jeg blev 18 år, så sagde jeg, nu er det slut! Jeg flytter til Sydhavnen, og jeg kunne ikke integrere mig så hurtigt. Jeg var lige nødt til at bo sammen med nogle af mine egne et stykke tid. Og så siger min lillebror til mig, min lillebror han er sådan en type, han er skideflink, men han er lidt en rod. Det er han blevet. Dengang han var lille dreng, der gik han altid rundt ud i haven og havde masser af fantasi og løb rundt, sådan gik han og legede med sin hænder og sagde, wow, wow, wow. Og så vi var lidt lede, eller min mor var. Så sagde han, kom, lad os kigge på ham. Og så stod vi og kiggede på ham ud af vinduet. Og så blev han herretud. Wow, wow. Men nu i dag er han jo rod, ikke? Så nu banker han folk, der kigger på ham. Skal du kigge på mig? Men det, og så siger han også, hvis folk ikke kigger på ham, så siger han, skal du ignorere mig? Han leder efter slagsmål, kan man høre. Men vi kommer ned på natmarkedet, og fordi han siger, der er kraftedeme fedt at være dernede. Vi kommer ned på natmarkedet, og det forstår jeg lige pludselig godt, hvad det er, han mener. Der er jo simpelthen fuld af prostituerede i sådan nogle, ikke i butikker. Man køber ikke prostituerede på den måde. Hey, jeg skal godt se på en prostitueret. Hvad størrelse? 32, tak. Men de er fyldt derinde, de står der og råber, pussy, og man sidder og går forbi og tænker, kraftedeme, pussy over det hele. Vi drikker os mod til, og min lillebror siger, kom, vi skal herind, og sådan noget. Jeg kommer ind og så er blevet godt fuld og får en ballon i hånden, og jeg sidder og tænker, hvad fanden, jeg er i Bangkok, sådan noget sker jo. Og så sidder jeg og dunker ham oven i hovedet med ballon, og lige bliver den skudt i stykker, puh! Jeg tænker, hvad fanden sker der? Så kigger jeg op på scenen, så ligger der kraftedeme med en thai-pige med sådan en rør op i tidskolen og skyder. Hvad fanden er det for noget? Hvem tænder på nogen, der kan skyde noget ud? Ja, det er det virkelig fræk, skat. Puh, hey! Fantastisk, dejligt. Jeg vil sgu da ikke have nogen, der kan skyde noget ud af tidskolen. Jeg vil have nogen, der kan suge noget op. Jeg vil have en, der kommer op på scenen og siger, kan du se, der er en kummefryser? Hap! Så kan du også sælge is bagefter. Skal du have en is? Hvad siger du, soft ice? Krømmel, puh, sådan der. Der er krømmel på den der. Det er der ikke noget af. Og efter vi har været der et stykke tid, så siger jeg, det gider jeg sgu ikke der. Jeg føler mig taget i røven, vi mister alle vores penge. Min lillebror har fundet ud af, at det hedder bum-bum, hvis man kan have det. Han hopper ud i en taxa og siger, bum-bum, og ham derinde siger, bum-bum, og jeg ved ikke, hvad det betyder, men jeg er med på lejen, ikke? Bum-bum-bum! Og så vender han sig om og siger, bum-bum, og så siger bum-bum, og så siger min lillebror bum-bum til ham, og så kører vi. Og vi kommer ned til et hotel, der hedder Hotel Plaza, hvor der er en kæmpe glasrude, hvor de prostituerede sidder inde på den anden side. 150, 200, 500, 1000, millioner. Jeg ved det ikke, jeg er ikke så god til tal. Og de sidder på sådan en trappe. Det ligner sådan noget deal eller no deal. Man kommer, de står også med kufferter. Og pas til mig. Og man er sådan lidt wow. Og Kasper Christensen var der også. Og han skulle have lavet en kønsskifteoperation. Det var på grund af, at han skulle have lavet nosser. Han ser ikke sådan nogle shows. Han ser kun amerikanske. Nej, jeg sætter mig sgu. Jeg kan godt lide den joke.
Min lillebror han regner, og han siger, prøv at høre, vi har ikke penge nok til, vi har penge nok til 2 værelser, 1 prostitueret, eller 2 prostituerede og 1 værelse. Og jeg er sådan lidt, så må vi lege 1 værelse. Og vi kommer derind, og så er der, inde på værelset er der et badekar, og der er en sådan en madras, man kan ligge og få massage på, og så er der en seng her, og en væg her i joken. Det var der desværre ikke i virkeligheden. Og min lillebror bliver så vasket af en 3-4-årig bad, og så siger hun, åh! Og så er det åbenbart, fordi min lillebror er ekstremt veludrustet. Virkelig. Og jeg vender mig om og kigger, åh! Kæmpe pik! Jeg har aldrig set så stor en pik i mit liv. Det var som den stod op af vandet som et tårn. Venen var en form for trappe, der kørte op langs siden. Hende den lille thailandske pige løb på den. Det var virkelig uhyggeligt. Og selvfølgelig bliver jeg da rasende. Jeg er den førstfødte. Det er sgu da mig, der skal have mest pik af far. Og det er som om, der er ikke nogen, der lytter til det. Hvorfor har jeg også valgt forkert op i himlen? Hvorfor når jeg skulle vælge min evne nede på jorden? Jeg skal vælge min evne nede på jorden. Lad mig foreslå en stor diller. Det er det, de godt kan lide. Nej, det vil jeg ikke have. Kan jeg få et kæmpe hoved, tak? Klonk, tak. Og Rune Klagen er kommet lidt efter og sagt, hej, jeg skal også have et kæmpe hoved. Klonk. Og ham fra Sæbia er kommet og sagt, hej, jeg skal også have et kæmpe hoved. Klonk. Og der kom en dværg og sagt, hej, jeg skal hente 6 hoveder, 1 til mig selv. Klonk, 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 klonk. Og Brian Mikkelsen er kommet og sagt, hej, jeg skal hente et kæmpe hoved. Og så har han sagt, vi er udsolgt. Du kan få en lille hjerne. Tak. Klang, klang, klang. Jeg er satirens mester. Jeg ved ikke, hvad satire betyder, men det lyder sjovt at sige. Jeg ved det godt. Nej, du gør ikke. Jo, jeg gør. Jeg gør ikke. Okay, så er der en af os, der ved det. Men vi er den samme. Måske. Jamen, så er vi der i Thailand. Og så tilbage bliver jeg vasket af hende der thai-pige. Hun sidder oven på mig i den der massage-ting og hopper rundt oven på mig. Det er virkelig mærkeligt. Og jeg ender faktisk ikke med at være sammen med hende, fordi jeg havde præstationsangst. Og jeg havde ikke lyst. Og han sidder og hopper rundt oven på mig. Og det er ikke rart. Det er overhovedet ikke rart, det er ikke rart, at der er et menneske, der kravler rundt oven på en. Det er det bare ikke på nogen som helst måde. Jeg har prøvet tissemyre. Det er lidt irriterende. Så jeg lige med en deodorant og noget lighter. Ja, det er dumt. Jeg har en fod, der lugter godt. Og så sidder hun og kører rundt om, og jeg ved ikke, hvad jeg skal sige til hende. Jeg prøver sådan noget small talk. Nå, så har der mange kunder i dag. Det lyder som om, vi snakker til en taxa, selvfølgelig. Hvad så, skal du køre hele natten? Jeg tror, jeg skal her. Jamen, det var mærkeligt. Det var vildt mærkeligt. Apropos badekar. Jeg elsker at tage badekar. Under armen og bære det hjem. Nej, jeg kan godt lide badekar. Og jeg kan godt lide at tage dem. Jeg kan bare ikke forstå, hvorfor de skal være så svære at indstille. Det er som om ens hænder og fødder bare ikke kan arbejde sammen. I kender det måske. Nu skal jeg ud. Nu skal jeg i bad. Så tager man en god bog. Man har lyst til at hygge sig. Så går man hen og sætter, så går man hen til badekar, så fylder man det op med vand. Så stikker man hånden i og tænker, Så stikker man foden i og tænker, lava. Hvorfor? Nej, nu ødelagde jeg min bog. Lava. Og så sætter man sig ned i det. Man er nødt til at krydre det med lidt koldt vand, ikke? Og så sætter man sig ned i det. Så er det for koldt. Så sætter man det og krydder det med varmt vand. Og det der varme vand, der bare rammer en gang imellem på lås. Og det føles som om, man sidder i et børnebassin i en svømmehal. Så er det tis. Og jeg vil da godt indrømme, at jeg har da tisset et karpet. Det har jeg da. Jeg har da siddet og tisset et karpet. Det har jeg gjort flere gange. Jeg kan simpelthen ikke se det i at rejse mig op og gøre det. Jeg prøver, hvis vandet ikke skifter farve. Som fondsaftevand, det er 1 til 10. Det dumme er jo, at man skal alligevel i bad igen efter et karpet. Man sidder og vasker sig i det samme snavs. Man sidder bare sådan, snavs af, snavs på, snavs af, snavs på, snavs af, snavs på. Og hvis der ikke er skum i, det er det værste. Det er det værste, når der ikke er skum i et badekar. Og man kan kigge på sig selv. Føj for satan. Det er jo, vand er virkelig ikke godt ved kroppen. Man begynder sådan at flyde op mod overfladen. Hvad fanden er det her for noget? Der kommer sådan nogle øer op rundt omkring. Hvad fanden er det der for nogle ting? Så kan man sidde sådan her som retarderet, så kan man lave bølger. Det kan jeg godt lide. Putte vand i en sådan tom shampooflaske, gør den her. Whee! Og så kan man ramme loftet og sidde og gætte på, hvilken dråbe, der falder først ned. Jeg har meget fritid. Og så når man er fuldskæg, det er dejligt. For så skal man bevæge sig en gang imellem. Ikke? Og så laver man som mand laver man forskellige typer skæg. Det gør jeg i hvert fald. Og hvis der er nogle mænd, der sidder derude og tænker, men det gør jeg da ikke, så er det fordi, du ikke kan få rigtig skæg.